Jeg flytter også lige om lidt. Ja, hvorfor er det? Langt væk. Til Holstebro? Ja, lad os bare sige det. Wow. Wow. Hej hej. Ja, det er fint. Hej alle sammen, velkommen tilbage til min kanal. Her den anden dag, jeg skal stoppe med det der klap. Her den anden dag, der uploadede jeg en video i forhold til sådan en opdateret træningsrutine, hvor jeg snakkede lidt om, at jeg havde ændret lidt på min kost, for ligesom at opnå nogle flere resultater og sådan nogle ting. Så i dag, der tænkte jeg, at jeg vil lave sådan en what I eat in a day, så I kan se, hvad det sådan nogenlunde er, at jeg sådan er begyndt at spise. Lige inden jeg tog afsted på ferie, jeg har været på Mallorca, hvis I ikke ved det. Inden jeg rejste, der havde jeg sådan 2 uger, hvor det var, jeg trackede alt den mad, jeg spiste, for ligesom at få en idé om, hvor meget sådan mange kalorier der var i det mad, jeg spiste. Hvor meget underskud jeg var i. Bare så jeg havde sådan nogenlunde idé om, hvad det egentlig er, jeg skal spise. Jeg tracker den ikke mere, fordi så meget går jeg heller ikke op i det. Det, der egentlig bare er vigtigst for mig, det er egentlig bare, at jeg får spist så meget som muligt. Fordi før i tiden, der spiste jeg nemlig ikke nok, hvilket vil sige, at når jeg så trænede, så tabte jeg mig stort set bare i stedet for ligesom at tage på og sådan at bygge muskel. Så ja. I dag, der vil jeg egentlig bare vise jer, hvad jeg spiser på en helt normal dag. Lige nu, der er 12:30. Jeg har faktisk ikke rigtig været sulten før nu. Det er ret sent faktisk i forhold til, at jeg skal nå at få noget frokost og sådan noget der. Så jeg tænker egentlig bare, at jeg hurtigt vil lave noget morgenmad, men inden så drikker jeg lige en flaske vand. Det er nemlig også noget, jeg prøver at blive bedre til, det er at drikke en masse vand. Jeg hader vand. Jeg kan ikke lide det, men jeg sådan tvinger mig selv til at drikke det. Er den her ikke mega stor sidste 2 år? Og så er det der, hvor man skal betale lidt hver 10. minut. Nå, men jeg skal lave noget morgenmad, og det jeg tænker at lave, det er noget grød. Ikke sådan det helt store, men jeg synes, det er en ret god sådan starter på dagen, fordi at det mætter rigtig, rigtig godt. Og ifølge min app, så skulle det vist også være rigtig sundt, og der er faktisk ret mange proteiner i. Så det tænker jeg, vi laver, og så skal jeg helt sikkert også have noget kaffe, hvis jeg skal overleve den her dag. Der er så dårligt vejr, altså det er sådan helt overskyet, og det begynder at regne lige om lidt. Gode gamle Danmark, som man kender det. Okay, så det er sådan, der sker. Det er egentlig bare helt normalt havregryn. Så har jeg noget skummelmælk, og så kommer jeg også nogle chiafrø. Chiafrø, hvordan fanden folk nu udtaler det, kommer jeg også bare lige en lille smule i. Så chiafrø. Jeg ved ikke specifikt, hvor lang tid det skal have, men jeg plejer egentlig bare at give det indtil, at det er færdigt. Det ligner lidt sådan, at man er blevet tvunget til at spise som barn. Til at komme oven på grøden, der kommer altid nogle mandler på. Så har jeg noget peanut butter, og så har jeg nogle jordbær. Nogle gange så kommer også noget mørk chokolade på, men jeg føler faktisk ikke lige for chokolade i dag. Så det her, det bliver. Fuck, det gjorde ondt at sidde hernede. Til sidst så kommer jeg lige en lille bitte smule af det her ahornsirup på. Bare meget lille smule. Godmorgen, buller. Jeg tror, den er ved at blive død. Det er som om, man kan ikke høre en skid. Buller? Ja, den er helt sikkert død. Done. Så sidder man her, hva'? Altså, mit kamerastativ, det er sådan der totalt fucked up. Jeg burde virkelig købe nyt. Så hvis mit kamera falder ned lige om lidt, så ved I hvorfor. Jeg sidder lige på køkkenbordet nu, fordi der er ikke nogen, der er hjemme. AKA, der er ikke nogen, der kan sige til mig, at jeg ikke må sidde her. Så nu sidder vi her og spiser min morgenmad. Selvfølgelig spiller jeg på mig selv. Det er sjovt, hvordan man sådan kan forvandle noget så kedeligt som havregrød til noget, som rent faktisk smager godt. Som jeg sagde tidligere, så har jeg faktisk lige været på Mallorca. Det var meningen, at der skulle komme vlogs ud fra den ferie, som jeg faktisk havde glædet mig sygt meget til at filme. Men så skete der lidt nogle ting og sådan noget, som gjorde, at jeg ikke rigtig lige havde lyst til at skulle filme på hotellet. For at være ærlig, det kan være, at I får den historie på et andet tidspunkt. Det bliver i hvert fald ikke lige nu. Ikke noget alvorligt, bare roligt. Det er faktisk gode ting. Men ja, det gjorde sgu, at jeg ikke lige sådan, som sådan lige havde lyst til at hive kameraet frem. Men heldigt nok, så skal jeg faktisk ud og rejse her igen om 12 dage, tror jeg det er. Den sidste uge af ferien i hvert fald. Jeg ved ikke, hvornår den her video kommer ud, så det kan faktisk være fuldstændig ligegyldigt. Hvor jeg virkelig håber, at jeg kan få filmet nogle vlogs, fordi jeg vil sygt godt lave ferievlogs. Jeg elsker at lave ferievlogs. Egentlig fordi jeg synes, det er mega hyggeligt sådan at kigge tilbage på sådan længere hen på året og være sådan, hvad lavede jeg i min sommerferie-agtig. Men i hvert fald, jeg vil egentlig bare spise færdig nu. Jeg kan godt mærke, at jeg kan ikke finde noget multitask. Vi er både at spise og snakke på samme tid. Så jeg vil egentlig bare spise min morgenmad færdig og drikke min kaffe. Og så vender jeg selvfølgelig bare tilbage, når jeg skal spise igen. Vi ses. Ciao. Den der sang i går, den er fucking god. Og den er sikkert mega gammel, men jeg fandt den altså først i går. Det er den her. Ready to die. Måske jeg lige skulle slukke musikken.
musikken, så jeg kan snakke. Jeg er så fucking glad ærligt i forhold til, at jeg har været ude at rejse, ikke også, det her intet. I hvert fald lige nu, der er klokken 14.52, og jeg skal have noget frokost. Jeg skal ind og aflevere min computer til reparation her om 45 minutter, men først så skal jeg lige hente min lillebror ved stationen. Ja, så jeg tænkte, hvis jeg skulle nå at have noget frokost inden da, så skulle det nok være nu. Det, jeg har tænkt mig at lave, det har jeg faktisk allerede lavet i går, for at være på forhånd til de næste par dage. Jeg synes altid, mad, der har været i køleskabet, det ser så vold ulækkert ud, indtil det bliver varmere. Nå, men i hvert fald, så i går, der lavede jeg noget chili con carne til sådan at have til for eksempel dage som nu, hvor det er, jeg bare lige hurtigt skal have noget at spise, og ikke har tid til at lave noget. Så jeg tænker, at jeg tager noget af den og kommer over en skål og lægger det i mikroen. Min computer, den har sådan der været i stykker i evigheder. Altså, jeg kan ikke huske, hvornår det var, den gik i stykker. Altså, det er lige før, jeg vil sige et halvt år siden, eller sådan noget, den gik i stykker. Og det er mit tastatur, det har ikke virket i et halvt år. Sådan, altså, det virker slet ikke. Du kan ikke trykke på tasterne. Så i al den tid, der har jeg gået rundt med sådan et løst tastatur oven på min computer. Det har set så dumt ud, og jeg synes, det har været så pinligt over på skolen at skulle gå rundt med. Så det er sgu på tide, at jeg får det lavet. Virkelig på tide. Altså, jeg var sådan, jeg startede ikke i skole, før den er lavet. Så den skal jeg ind og aflevere, og så må jeg lige overleve nogle dage uden den. Jeg har lige hældt det her op i, og så skal jeg lige i mikroen. Og i forhold til opskrift og sådan noget, så har jeg faktisk ikke fulgt en opskrift. Jeg har bare lavet noget kødsovs, og så har jeg kommet bønner i. De der røde bønner. Kidneybønner, tror jeg, det hedder. Så har jeg kommet noget chili og noget hvidløg og sådan nogle der ting i. Og så har jeg bare kogt noget ris. Men jeg smider det her i mikroen nu, og så skal jeg godt nok i gang med at spise, hvis det er, at jeg skal nå det hele. Jeg føler, at jeg bruger mikroen hele tiden i dag. Hvad sker der? Ja, det er jo ikke fordi, det ser sådan mega lækkert ud her, vel, men det smager altså godt. Mens det lige er i mikroen, så fylder jeg lige en flaske med vand mere. Selvfølgelig skal jeg spille. Jeg trænede mave i går, kan I godt se det? Det var en stor joke. Folk har spurgt ind til mit maveprogram, og jeg ved sgu ikke helt, om der kommer en video med det, fordi altså ærligt, jeg laver 4 eller 5 forskellige øvelser, men så tager jeg så en del sæt af hver øvelse, så det er ikke fordi, det er så specielt, men det kan da godt være, at jeg lige kan fyre det ind i en blog på et eller andet tidspunkt. Det er faktisk en god idé, måske jeg gør det. Hvornår gider det meget at blive varmt? Det er varmt. Vi fyrer lige op på noget salt, kan jeg godt mærke, der mangler. Åh, det er varmt. Men i hvert fald så vil jeg bare spise min frokost og drikke den her flaske vand. Mit ansigt ser sygt brunt ud i forhold til min krop. Det er lidt sindssygt. Lige nu der er klokken 6:15, og jeg skal have noget at spise, inden at jeg skal noget at træne. Kuller du larmer lidt? Problemet er bare lidt, at jeg faktisk ikke er særlig sulten. Det var meningen, jeg ville have lavet sådan noget pasta med noget pesto eller sådan noget. Men jeg er virkelig ikke særlig sulten lige nu, så jeg tænker lidt at lave en smoothie i stedet, og så komme noget avocado, og så en lille smule proteinpulver i, bare lige for at få nogle kalorier i. Men jeg tænker, at vi laver den der smoothie der, så jeg også lige kan få mine proteiner. Okay, så det vi gør, det er, at vi starter med at komme en banan i, og så har jeg en halv avocado her. Til sidst så hælder vi egentlig bare noget sojamælk i. Det er faktisk ikke til sidst, vi skal også lige have noget proteinpulver. Det jeg bruger, det er egentlig bare det her vaniljeproteinpulver fra Bodylab. Og vi tager kun en halv scoop, fordi jeg skal også have min proteinshake efter træning. Så vi kommer bare lige en halv scoop i. Så vi har fået lavet smoothie nu, og den vil egentlig bare drikke. Jeg har lidt travlt med at få den drukket, fordi at jeg skal også nu have min Faxacondi booster, inden at jeg træner, fordi ellers så har jeg absolut ingen energi. Så jeg vil drikke den her nu, og så vender jeg tilbage, når jeg skal... Det må så være, når jeg skal have min booster, så kommer jeg tilbage. Okay, så indtil videre har jeg drukket så meget her, og jeg må skulle sige, at jeg skulle nok være at give lidt op. Det mætter mega meget, og jeg er så bange for at være alt for proppet til, når jeg skal træne. Men nu der tænker jeg lige, at jeg tømmer opvaskeren bare lige for at være et godt barn over for mine forældre, nu når de er væk. Og mens jeg gør det, så drikker jeg egentlig min Faxacondi booster, og det er ikke sådan den helt store, det er den der på 33 cm. Så den drikker jeg lige mens for at få noget energi. Det er egentlig også mest alt fordi, at jeg kan ikke have en træning, hvis jeg ikke har drukket en energidrik, fordi jeg har ikke energien til det. Det kan man så diskutere, hvor sådan det er. Og hvis ikke jeg gør, så har vi sådan noget. Det har I måske hørt om, men sådan en pre-workout. Vi har den med cola, som faktisk er min sådan yndlings. Jeg synes, der er rigtig meget af pre-workout, der smager af helvedes til. Og ellers så har min lillebror den her med æble, som jeg gav ham i fødselsdagsgave. Og det der med den her, det er, den dufter mega godt, men den smager forfærdeligt. Men jeg tager det faktisk ikke så voldsomt tit, fordi jeg har det rigtig meget med sådan at drikke kaffe om morgenen. Og når man tager det her, så er det ret vigtigt, at man ikke har sådan indtaget andre ting i løbet af dagen, som også har sådan ret meget koffein i. Så det var lige et lille side info. Men i hvert fald, jeg vil tømme opvaskeren nu, og så vil jeg drikke den her imens. Kan I stå her, eller hvad? Stå stille. Det her, det ser ikke sikkert ud. Jeg er lige kommet hjem fra fitness, og det var faktisk en virkelig sådan god, intens træning. Så det er altid mega lækkert. Og nu så skal jeg egentlig bare have min proteinshake, som jeg altid drikker efter træning. Og jeg står lige og kigger på, hvad for en smag jeg skal have. Fordi jeg har både med vanilje, jordbær, sådan noget fudge, og sådan noget chokolade, og banan og passionsfrugt. Men jeg tror sgu, jeg tager den gode gamle chokolade, som er den her. Den er sygt god. Og så har jeg lige taget en sådan shaker og lige kommet nogle isterninger i, eftersom at jeg opbevarer dem herinde på mit værelse.
hvilket vil sige, at de ikke er kolde. Og to be honest, så smager de sgu ikke særlig godt, hvis de er varme. Den smager altså så godt, den her. Det er helt sindssygt. Så det hælder bare lidt op i. Og så plejer jeg altid at spise nogle nødder ved siden af, og her er der sådan peanuts og cashewnødder og rosiner dog også. Og så sådan noget tørret frugt, men jeg kan ikke lide det der frugt, så. Men den tænker jeg egentlig bare at sidde og spise ved siden af, mens jeg drikker min shake. Den smager seriøst så godt, det er helt sindssygt. Men jeg tænker faktisk bare, at jeg vil slutte den her video af, for jeg har ikke rigtig planer om at skulle spise andet end det her, jeg lige har nu. Jeg beklager, at jeg ikke spiste en sådan ordentlig aftensmad, men jeg håber alligevel, at I har fået noget inspiration af den her video. Og at I selvfølgelig har nyt at se med, og så må have det mega, mega skønt, indtil vi ses i næste video. Hej.